Hvis du går med et eller andet i dig, som kan være udfordrende, så kan en af de største udfordringer faktisk godt være, at man føler sig alene omkring det. At det kun er mig, der har det sådan. Man kan føle sig underlig eller forkert, og som om, at det er mig, der er noget galt med. Jeg burde jo kunne gøre det her anderledes. Det er jo inde i mig, det skal gøres godt igen. Men nogle gange så er det altså omgivelsernes skyld, at du har det, som du har det. Nogle gange så er det det, du har været igennem, som har påført dig den her prægning af de ting, der gør, at du har de tolkninger med dig om, hvordan man skal tænke, hvad der er rigtigt og forkert. Jeg må godt mærke følelser, jeg må ikke mærke følelser. Vi danner os nogle historier gennem vores opvækst og vores liv, baseret på, hvad vi har været igennem. Og det er unikt for dig, hvad det egentlig handler om. Men uanset hvad, hvis du så går har det sådan her til daglig, så kunne et råd til dem omkring dig, eller til dig, der har nogen, der måske kan være lidt udfordret nogle gange, og de prøver måske endda at sige det, og du plejer at give gode råd, så det bedste det er faktisk egentlig at blive mødt. Og hvordan gør man så det? Jamen, blive mødt i, at man bliver set. Det vil sige, at man bliver set for, hvordan man faktisk har det, og ikke bliver gjort forkert. Så for dig, der har det sådan, jamen så er det måske at lægge mærke til, at du faktisk tænker de her tanker om dig selv. Tag dig selv i det, stop op et kort øjeblik og træk vejret dybt. Og så måske anerkende, så du selv ser det. Som den voksne, der kigger på den del af dig, der tidligere har lært at have det sådan. Jamen, hvad er det faktisk, jeg har brug for? Og det er måske nogle gange bare at anerkende, jamen, jamen det er sådan, jeg har det. Til dig, der kender nogen, der har det sådan, jamen så mød dem. Det vil sige, nogle gange så er det simpelthen bare med stillhed. Og være der. Det er, at du er der. Rummet, det er, at du bare lytter. Og hvis du er til næste at komme med gode råd, så lad være. Som udgangspunkt skal man ikke komme med gode råd. De fleste mennesker skal nok sige det, hvis de har brug for det. Og hvis ikke de gør det, og du har fornemmelsen, vær nærværende i dig selv. Hvis du har fornemmelsen af, at der måske er, det kunne være godt med et godt råd, jamen så spørg først. Kunne du tænke dig at høre, hvad jeg tænker ud fra det, du har sagt? Måske endda noget endnu bedre, det var simpelthen bare at bekræfte, hvis du ellers kan være autentisk i det, for du skal jo ikke lade som om, hvis du egentlig ikke har det sådan, eller kan genkende det. Men simpelthen bare bekræfte i, det må da også være udfordrende. Eller, ja, det kender jeg sgu godt, hvis du har det sådan. Mød den anden i, at det er okay, at man har det, som man har det. Det er det bedste, du overhovedet kan gøre. Og det kræver nogle gange, at man kan være i sine egne impulser, sine egne følelser. Det vil sige, at du skal faktisk kunne tåle, at andre mennesker har det svært. Og for dig, der har det sådan, kunne tåle, at du selv har det svært. Så det vil sige, i stilheden, i nærværet, hvor du rummer det, der sker mellem dig og den anden, eller i dig selv. Vær til stede med det, uden at nødvendigvis handle på det. Bare fordi du har en impuls, så behøver du ikke følge det. Så det at transformere noget er også at være i det. At være med det. Bare det nærvær. Dig og det her andet menneske. Det er magisk. Det at vi kan føle, der er andre, som er ligesom mig, er en af de mest vigtigste sådan psykologiske mekanismer. Så måske du skulle overveje en af de ting, jeg lige har sagt. Og i hvert fald, hvis det er dig, der går og synes, det er udfordrende. Så bare ved, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der har det lige præcis som dig. Og du er ikke forkert på den. Det vigtigste er, at du står ved det, så godt du overhovedet kan. Og så tag de små skridt, du kan. De mindste er faktisk oftest dem, der gør forskellen, som har den største effekt. Kan du have det godt?